Hjertelig velkommen til en video, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag er jeg ude på badeværelset, og jeg vil blande alt muligt herindefra, som sæbe. Nu er det her. Og vi prøver noget af den her. Sådan en del lotion, og den har jeg godt brug meget af, fordi det er mine. Og jeg har en nullermand i håret. Så prøver jeg noget parfume. Kommer den her. Den her er rigtig god. Jeg bruger meget lidt. Åh, det kløder lige min nakke. Jeg prøver bare noget hundebalsam. Meget lidt. Jeg bruger en saks til at blande. Okay, tænker, at det var den, og så tænker jeg bare, at vi blander. Jeg vil også prøve at putte den her i, og se om den kan blive renset eller renset-agtig.
Oh, det lugter godt. Let me check. Det ligner yoghurt-agtigt. Kan det smage lidt mere fløde? Og i næste video vil jeg prøve at sætte mit hår. Det overvejer lidt. Og lave et muligt mit hår. Så. Renser lige den her. Saksigt. Så er den der videre. Så tænker jeg, at vi venter et par minutter. Så jeg tænker bare, at vi kan stå og snakke sammen. Men jeg skal lige hurtigt noget. Nej, det skulle jeg alligevel. Finder mit bandet. Og det jeg har. Kør os på. Okay, jeg prøver. Den er ret. Det er ligesom en squishy. Så jeg har sjovt på det. Så skal jeg måske hjælpe den her. Så lige min her igen. Så det var alt for denne video. Jeg håber, I vil like, subscribe, tryk på klokken, så I får et lille du, når jeg laver en ny video. Sådan.